laver du bare sådan et stort hul i bunden. Ja. Så han kommer til at sige bang. Ja, over lidt stykke tid, ja. Det virkede det. Det gik da hurtigt. Og jeg har en idé. Jeg skal prøve at... Burde vi være sulten, så? Nej. Mm. Jo. Jeg vil prøve at gøre sådan her. Jeg vil lige sådan... Sådan her. Altså, Næsten midt i. Sådan her. Cirka.